Jeg synes, det er fedt at være en kvindelig lastbilchauffør. Der er så mange fordomme og myter omkring lastbilchauffører, men det er ikke noget, der skal være kønsopdelt på nogen måde, for vi kvinder, vi kan altså lige så meget, som mændene kan. Jeg hedder Victoria, og jeg er ved at tage uddannelsen til at blive lastbilchauffør hos Dekra. Jeg er lige startet i lære hos T.J. Bjergning i Glostrup, og det er en møg fed arbejdsplads. De er så søde og hjælpsomme, og jeg føler mig godt tilpas. Jeg har valgt at komme i lære herude, fordi jeg synes, man skal bruge hovedet lidt mere. At uddanne mig igennem et arbejde og en læreplads, det er den bedst mulige måde for mig at få en rigtig uddannelse. Jeg er overhovedet ikke særlig boglig, så det er kun godt, at jeg ikke skal være særlig meget på skole. Jeg synes, uddannelsen er mega fed at være på. Lærerne, de gør rigtig meget for eleverne, sørger for, at vi hænger i, og mange af mine lærere, de har selv været lastbilchauffør og selv været i branchen, så de ved, hvad de snakker om, så det er klart et plus. Uddannelsen hjælper en med at få en læreplads. Hvis man har svært ved at finde en, så har skolen en garanti på, at hvis man har afsluttet grundforløbet, kan de finde en læreplads til en. Så det er mega fedt. Der er mange, der tror, at være lastbilchauffør er et ensomt arbejde, da man oftest er alene i førerhuset. Men der er rigtig mange, der synes, det er en fed ting. Det med at kunne være alene i nogle timer, og så komme ud til kunderne og være på pladsen sammen med kollegaerne, det er den bedste kombination for mig. Nu er jeg selvfølgelig kun lige startet, og har en del år tilbage nu, men jeg føler allerede nu, at jeg er landet det helt rigtige sted.